Når vi taler om opladning af elbiler, så kan der være stor forvirring, fordi der også er forskellige typer af kabler. Når man lader hjemme, så lader man typisk via sin wallbox, og der bruger man et type 2-kabel. Det er også det kabel, man kan tage med sig, når man lader ude i byen. I den ene ende er der et handstik, og i den anden ende er der et håndstik. Den ene del passer ned i ladeboksen, og den anden ende, den passer ind i elbilen. Type 2-kablet bliver brugt til AC-ladning, altså hjemmeladning, eller destinationsladning, altså udladning. Hvis du skal lade hurtigt, altså lynladning, så findes der to andre typer af stik. Det ene er et CCS-kombostik, hvor at den øverste del af stikket ligner det her. CCS-kombostikket er det stik, som vi bruger, når vi lynlader i Europa primært. Og så findes der også en asiatisk variant, altså et CHAdeMO-stik. Det er til asiatiske biler primært, men de asiatiske biler er også begyndt at få CCS-kombostikket herhjemme. Vælger man en ældre elbil eller en asiatisk elbil, så skal man være opmærksom på, at CHAdeMO-laderne er begrænset herhjemme. Når vi lader hjemme, lader vi AC-ladning, og der bruger vi type 2-kablet. Type 2-kablet leverer strømmen til bilens onboard charger. Denne onboard charger kan have 1, 2 eller 3-faset ladning. Jo flere faser onboard chargeren kan håndtere, jo hurtigere går ladningen. Man skal også være særlig opmærksom på, hvis kablet har en begrænsning, og derfor er det en god idé at sørge for, at kablet passer til bilens specifikationer.